Selve profiluren fungerer egentlig ved, at den regulerer den densiteten af sig selv, så den på den måde kan styre, hvor den ligger i vandsøjlen. Og så måler den salt og temperatur og dybde, og vi derved så, når vi er oppe i overfladen, så kan sende den relevante information hjem igen. Min baggrund er egentlig maskiningeniør fra Aarhus. Jeg har udviklet den her sammen med 2 af mine studiekammerater. En af de helt store udfordringer, især i det her klima, det er kombinationen af det ekstremt hårde temperaturer og så det ekstremt hårde havmiljø, som vi har. Både i forhold til saltgradienterne, men også i forhold til hele dynamikken omkring strømmen osv. Vi er taget til specifikt Ella-Ø, fordi at vi bare har nogle helt andre udfordringer heroppe, som vi ikke kan simulere hjemme i vores værksted. Vi kan godt udsætte den for negative temperaturer, og vi kan også godt udsætte den for det ekstreme tryk, der er på 200 meter, men vi kan ikke kombinere de her ting, og det giver en helt anden effekt. Så kommer vi ind i nogle kompleksiteter rent softwaremæssigt, som udfordrer den på helt andre parametre, end hvad vi kan se, når vi selv lægger vores inputs ind. Vores profilur den adskiller sig fra kommercielle produkter ved, at den er ekstremt billig, og det har vi opnået ved at skære alt det komplekse fra den. Så vi fokuserer på kerneopgaven, som egentlig er at dykke op og ned, og så måle salt, temperatur og dybde. Faktisk så var vi på Ella-Ø i 2020. Siden der har vi optimeret på energiforbruget ved at udvikle et nyt printboard på den, som særligt har fokus på, når den ikke er aktiv. Visionen er, at vi kan søsætte profiluren hver sommer og komme tilbage og aflæse data den efterfølgende sommer, hvor vi så har målinger fra hele det forgangne år. Foruden profiluren, der er jeg blandt andet med på Ella-Ø for at assistere med vores vandsampler. Så vandsampleren, den tager prøver en gang i ugen, og det gør den hele året rundt. Så når vi kommer tilbage om et lille års tid, jamen, så har den forhåbentlig taget 52 prøver, som vi efterfølgende kan tage hjem i laboratoriet og analysere på. Af hvad jeg har oplevet af Ella-Ø og hele, hvad jeg har set af Nordøstgrønland indtil videre, så er det jo bare fra et ingeniørmæssigt synspunkt helt perfekt. Altså det er virkelig nogle ekstremer, som jeg ikke kan forestille mig andre steder. Og rent personligt så er det jo et fantastisk smukt sted, så det er også dejligt, at vores instrumenter de får set lidt af verden på den måde.